Yes, jeg tror, jeg kom til at stoppe kameraet. Der er 1 minut og 50 sekunder tilbage på Compass Corner. Jeg siger, det er så tirsdag den 22. marts, det er blevet forår. Jeg optog en masse video nu, som jeg ikke lige er spurgt gør. Jeg bor i området her. Men jeg vil hjem og læse min rygsæk af. Jeg har 6 liter cola. Der kommer nogen foran mig her. Så bare lige kort video.